God dag, det er Proventis her. Og der er selvfølgelig en, der skriver til mig, præcis når jeg går i gang. Det må vente. I dag vil jeg vise, hvordan man livestreamer. Det er rigtigt, livestreamer, ja. For sidste par dage har jeg livestreamet sammen med danske Minecrafter. Og det er gået overraskende godt. Så jeg tænkte, jeg vil dele lidt ud af min hemmelighed, som ikke er nogen hemmelighed. Først er I downloader XSplit. Jeg skal nok lægge et link til det i beskrivelsen. Det er gratis. Lige pt, fordi det er beta. Men ellers koster det penge om året. Og man kan få 70% discount, eller rabat, som man nu ønsker at sige. Ved at købe 2 år nu, og det er 210 kroner eller sådan noget. Det er fandme et godt deal. Køb det, man. Jeg har ikke gjort det nu, men jeg gør det snart. Meget snart. Tryk lige maybe later. Og så laver vi noget. Så splitter jeg lige det her. Nu. Sådan. Sådan ser det ud, når du åbner det. Men først skal vi ind på Twitch TV. Jeg logger lige ud af min. Og så tror jeg, man registrerer. Og det gør du her. Her skriver du bare din brugernavn, din koder, din fødselsdato. Bare skriver en random, så du er 18 år eller sådan noget. Og så skriver din e-mail. Så det er ligesom klaret. Jeg logger lige ind igen. Det du så kan er, trykker edit channels, så adder du en channel og trykker nu skal jeg tænke, så tror jeg man er der en, trykker more, ja det gør man, så trykker du her og trykker install. Jeg har allerede installeret det, så nu står der uninstall. Men så installerer jeg det, og så siger jeg, og så kan I adde den her, så adder I den, så skriver I jeres username. Bla Mac bla bla, og så vælger du sådan en channel du har. Du har så kun en, og den vælger den automatisk. Bla bla bla. Det kommer spændende. Går vi lige ind på min her. Se. Det kører. Royalty har jeg sat på 6. Dem har jeg sat på 1000. Det er faktisk bare standard. Præcis standard. Alt det her, bortset fra den her. Hvis du sætter den her, så er lyden vildt dårlig. Hvis du sætter den her, så er den god. Man kan eventuelt sætte den her lidt ned. Det betyder ikke så meget. Det kommer hvis I lagger, så kan I gøre det. Hvis livestream lagger. Ikke tænd på, fordi det gør Twitch.tv nemlig selv. Ah, det er fandme smart. Det der. Yeah, fuck it. Yeah. Jeg ved ikke helt test bandwidth, men den skal I ikke lytte på. Min er på gul, det vil sige, det er okay. Det kan I tjekke. Og så skal vi ind i resolutions. Og så kigger vi lige. Jeg har godt nok en skærm svarende til det her. Men det vælger jeg ikke. Jeg vælger det her. Det er 780. P, det der HD der, som der også er på YouTube. 720, ja. Så vælg den, fordi vi behøver sgu ikke bedre. Altså, det er udmærket. Det er faktisk rigtig godt, selvom I har mega stor opløsning på skærmen. Jeg har brugt den her. Settings have been saved successful. Så trykker I add her, og add screen region. En lille filur her. Der trykker jeg her. Og så dragger I det I vil. Til Minecraft der plejer jeg at stoppe her. Ellers så kører jeg herned. Og så sætter jeg reklame på hernede. Det gør jeg ikke lige. Sådan her. Og så trækker jeg ud i den. Så er den full size. Så er der sådan få nogen herude siden. Men det overlever man nok. Og så trykker I bare på den her.
Det var jeres navn står. Så livestreamer I fandme. Så kan I tænke mange viewers derpå. Og alt sådan noget crap. Så. Det var lige det for mig. Så ses vi.